Lige nu, der sidder jeg i Lamborghini'en, fordi jeg er på vej ud og se forskellige drive-thrus efter midnat, og det skal vi nemlig se i dag. I dag i aften kl. 12, der er der fuldmåne, og det står derinde på iPhone vejr. Og i Ølsted, der er der klart vejr, og Løsning, hvor William bor, der er der også klart vejr. Danmark, de har simpelthen fået en international klar vejrdag, og det er mega nice. Det har vi også i morgen en hel dag. Det er super lækkert. Og i morgen der skal jeg bare have shorts på hele dagen, fordi der bliver op til 20 grader. Men hvis det vidste jeg havde været 9 grader i går, så var jeg blevet indenfor. Så var der ikke noget. Får man ikke noget ud af at være i solen. Men det er bedre når det er 20 grader. Det er også pissevarmt. Altså i morgen der bliver der 45 grader. Der bliver cirka op til 50 grader, 60 grader. I morgen der bliver pissevarmt, men det er stejende varmt. Men ja, lad os da bare komme ud. Den første vi skal se i dag, det er McDonald's, og så er vi kommet ud på McDonald's, og vi skal se efter midnat. Okay, så lige noget dramamusik nu. Halløj? What do you want? Fuck, hvad er det? Jeg kan se dig. Shit, vi skal væk. Fuck, det lyser og slukker den. Det blinker derinde. Ej, det er vildt fedt. Nej, det er ikke så fedt. Det næste, vi skal ind på nu, det er KFC, prøv at se. Hæng til. Godt, jeg finder det hus. Shit. Nu er vi på vej over til næste, og det er Burger King, og der er der virkelig uhyggeligt, ligesom McDonald's. De har planlagt en scary ting sammen. Det bliver værst til Halloween. Det er om 1 måned, så kommer uhyggen frem igen. Hold det kæver, mand. Det er så bare for vildt, det her. Nøj. Shit. Det er med. Øj, hørte lige, det var sådan en knivlyd, der er en, der blev dræbt. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Shit, vi skal væk. Der revner i min bil. Rod nu. Nej, der er noget op på, de burde dræbe mig.